spurgt, eller hvad? Hvor skal vi gå hen af? Det giver sig nej. Hvor ikke det var meningen. Jo. Hvad? Hvad er der? Og det er Mikkel, han ikke ved. Det er et skjult kamera. Hvad? Yeah, like you said you run into the show. Skål lige længere op, mand. Ja, jeg skulle længere op. Skål lige længere op. Det er ulovligt at høre høj musik i gaden. Det er kun om weekenden, det er det.